Hej alle sammen. I dag der kommer I til at skulle se noget Team Fortress 2 med Anton. Og Anton han er en af mine venner, og han er temmelig god til Team Fortress 2, så det her det bliver spændende. Men ja, vi ses i spillet. Æbda. Pas på hardscope. Ja. Og det er deroppe. Jeg bare bruger den. Jeg bare bruger den. Og jeg er blevet. Det er nok komme der. Ej for helvede, jeg kan ikke komme op. Meddingen skal dø. Han er Uber. Yes, jeg fik ham sådan der. Okay, de har ikke Uber nu. Ham der, han er død nu. Sådan der. Hvor er du henne? Hvor bag dig? Bag dig. Hvor han er han? Han er bag dig. Flygtet. For helvede. Han havde mega lidt liv. Ja. Vi går bare fremad. Vi rusher, hvis der er nogen... Jeg skal lige heroppe og have nogle skud. Øj. Okay. Jeg er tilbage. Hvor er du henne? Jeg er på vej derop igen. Ja, jeg er bag dig. Okay. Kom op. Kom. Ja. Jeg har 50%. Hvor han er de henne? Der, han er bag dig. Jeg kan ikke... Hvor er han? Han flygtede, han løb igen. Ja, det er fint, jeg går Han er bag dig. Jeg tror, han er bag dig. Er han ikke død nu, eller hvad? Nej, jeg har startet en HP! Her. Øj, gå væk. Kom herned under. Og pas på, der er Pyros. Der er HP, sådan der. Jeg har fået det, pas på håndspand. Ja. Jeg lagger helt vildt. Du måske ikke bruge til quick fix, fordi så kan du rocket jump, så kan jeg følge med jo. Ja, det er faktisk rigtigt nok. Men jeg har Uber, pas på. Godt nok. Det er en M1 Pyro. Sådan der. Hey, okay. Hey, gå tilbage. Så. Skal jeg bruge den? Nej, vent. Gå hen og tag noget liv. Brug den. Nej, det er fint. Okay. Hvor er du der? Ej, jeg kan ikke... Nå, kom der. Bare brug den, Anton. Vi skal lige over til at spore det mindste. Hvor du... Sådan der. Det er ikke dig helt sådan der. Okay, bare vent med at bruge den. Vi har kontrol over det her. Øj, free kill. Okay, det går sgu da meget godt. Hvorfor slår du der, skal jeg? Sådan der. Okay, ja, jeg tror vi vandt. Øj, shit. Hvorfor bagfra? Se nu. Hvor? Han er død nu. Pis. Nu kan jeg bruge det. Lad os bare gå fremad, de spawner herhen af nu. Kommer du? Anden. Kom. Det er dig, det gør jeg ikke. Det er ikke mig. Sådan der. Jeg blander der bagfra. Ja, jeg har. Han er skrevet, sådan der. Bare kom. Der er på håndspand. Ja, jeg gemmer mig. For satan. Der er en døvmand, der ikke har set det endnu. Jeg har godt set dem. Der er ammo herovre. Ja, lad os gå tilbage. Har du liv? Ja, jeg har 100. Okay, lad os prøve at gå frem igen. Der er håndspændsnære heroppe. Jeg løber lige op og nakker dem. Der var en... Okay, jeg er tilbage. Nej, du blev fucking ærblastet. Jeg flygter sgu lige. Jeg kommer bare tilbage igen, Anton. Ja, jeg tager quick fix på. Okay, nu dør jeg sgu næsten, tror jeg. Ej, jeg kommer. Er du spawnet? Jeg er spawnet. Ja. Super. Okay. Jeg tror lige, du blev ramt. Hvornår dør den der ged? Shot! Pis. Okay, kom. Er du med? Ja, sådan. Ja, jeg beder. Øj, shit. Nej, der er stik trap. Ja. Det er sjovt. Okay, jeg kommer tilbage. Er du død? Når du død? Jeg er død. Pis. Men jeg lever stadig. Nej, prøv at se det der! Nå, der skrev, ham der preacher der, han skrev Lucky Soldier Lucky. Nej, selvfølgelig kommer der en scout og spawnkiller mig. Bare blev spawnkillet. Ja. Eller han kom bagfra mig, da jeg kom ud af spawnen i hvert fald. Nå. Ved du hvad, jeg venter på dig. Kommer du? Ja. Okay, er du klar til at lave et svært rocket jump? Ja. Der er en bag os. Jeg fløj mega langt væk. Døde du, når du er der? Ja, jeg fløj langt væk. Og jeg kan ikke flyve det her rocket jump bare. Nej, det kan jeg heller ikke.
Er der noget? Nej, jeg er med heroppe. Jeg er her, bag dig. Gå rundt omkring. Pas på, det var okay, fint nok. Han blev sådan short circuit eller sådan noget. Ellers så døde han bare. Det dør du jo. Nej. Nej, er du med? Der er liv heroppe. Pas på, sniper. Han har skubber. Hopper du med ned? Okay, ja, jeg har Uber. Jeg har været ned. Okay, sådan nok. Jeg skal lige op og nakke dem. Der er vist en anden spejl. Jeg kommer ikke med op. Nej, hvor er du hen? Jeg er her. Jeg er her. Ja, vi går bare... der er sniper heroppe. Okay, der kommer nogen bagfra, tror jeg. Nej, vi taber lige dem her. Okay, de er døde. Ja, der kommer en bagfra. Dø nu! Sådan der. Jeg savner noget ind i spawn. Bag broen. Du døde. Nej, de der brugte den. Det var ikke engang bagbøen, hold da. Hvorfor mister jeg liv? Nej, hvor... Nå, jeg brændte. Det var bare ikke... Der var ikke animationen, hvor jeg brændte. Altså, jeg kunne ikke se, at jeg brændte. Lord. Chewbacca! Okay, kom. Er du med? Hey, så fat i døren. Er du med nu? Ja. Jeg synes, det er så forvirrende med det der. Ja, det er virkelig forvirrende. Jeg fik ham. Pas på igen. Ja, han er dårlig. Han er forholdsvis dårlig. Nej. Pis. Vi tager den her. Sådan der. Du var så tæt på at rocket jumper ud på klippen. Jeg rocket jumpede ikke engang. Nej. Kommer du op? Nej, okay, her. Jeg er her. Bare gem dig. Okay, jeg dør nu. Jeg dør nu. Jeg har dig. Jeg har dig. Sådan der. Han døde. Gå væk. Ja, jeg brugte den, der havde sådan 7 HP eller et eller andet. Jeg skal lige have det her ammo. Sådan der. Hvorfor? Okay. Sådan der. Skulle lige nok komme. Jeg er nede. Jeg er her. Sådan der. Krit. Hvorfor er der ikke nogen, Okay, er du klar, vi rocket jumper op her? Kom. Ja. Sådan der. Yes! Sådan der. Super. Jeg kan ikke komme på sådan der, okay. Oh my god, jeg dør. Væk. Ja, jeg har dig. Jeg har 75 allerede. Sådan der. Bag dig. Ui, jeg tager på at dø. Hallo, Uber. Nej, du er fuck. Okay, hey! Uber! Jeg vil lige være død der. Jeg har du på liv igen. Hvor meget ammunition har du? Ikke særlig... Jo, jeg har næsten fuld. Hey, pas på, han airblaster os. Ud, hey! Godt nok. Okay, det er fint nok. Hvordan er du? Jeg har 4 dominationer. Hvor stor en killstreak har du? Jeg aner det ikke. Min score den er 45-5, og jeg døde sådan 3 gange til at starte med. Der var lige et scout forbi mig. Jeg kommer ikke efter os. Okay, vi vandt nu. Jeg hjælper bare lige til mit cap. Jeg blev fløjet væk. Jeg fløj væk. Nu dør jeg. Ej, okay, sådan der. GG. Første og anden plads. Nå. Yes. Ja, det blev så nok det her gameplay. Ja, men... Ja, det var godt nok. Nå, folkens. Tak fordi I så med. I ser endelig bare til, hvis I vil se mere med mig og Anton. Jeg går derud fra, at du gerne vil være med igen. Super. Ja, men ja, vi ses. Farvel.